Nu vil jeg gennemgå afsnittet om wallets, eksport og analyse. Lad os først se på sektionen wallet. Alle virksomhedens Pleo-kort trækker penge fra én central konto. Denne konto toppes op via overførsler fra jeres erhvervskonto. Bliver saldoen for lav, modtager I en notifikation, så I kan overføre penge til jeres wallet, inden den løber tør. Dette kan I også sætte til at ske automatisk med vores auto-top-up-funktion. I sektionen Export vil administratorer og bogholdere være i stand til at eksportere udgifter direkte via en af vores integrationer eller med en tilpasset Excel-fil. Udgifter, der er klar til at blive eksporteret, vælges automatisk. Pleo markerer udgifter, der mangler kvitteringer eller anden nødvendig information. Administratorer kan let redigere disse udgifter og dermed klargøre dem til eksport. I sektionen Analyse vil administrator være i stand til at se forbrugsanalyser, tendenser og forbrugsmønstre. Brugere med det højeste forbrug og forhandlere, hvor der bruges flest penge, vil være fremhævet og kan nemt give et detaljeret indblik i virksomhedens forbrug.